Hej. Den her gang vil jeg gerne fortælle om Mysterium. Et samarbejdsspil for 2 til 7 spillere, hvor en af os er et genfærd, som er blevet dræbt, og vi andre vi er synske, og vi skal finde frem til med hjælp fra genfærdet via visioner, hvem det er, der har begået mordet. Først så vælger man en spiller, som skal være genfærdet. I det her spil der har jeg sat op til 4 personer, det vil sige, at vi har 3 synske, som hver har fået tildelt en kort holder, og så 4 klevant tokens, og man får en spilbrik hver i tilsvarende farve. Der er et ur, der følger med til brættet her. Vi har 7 timer til at opklare, hvem der har begået mordet. Og vi har nogle personer, vi har nogle steder, og vi har nogle ting, der er blevet brugt. I starten af spillet, der er der nogle kort. Dem tager vi. Der er en slags kort for personerne og for lokationen og for stederne. Dem tager man og blander. Jeg kan se, der er forskellige personer her. Og så er der nogle numre her bagpå. Så afhængig af den sværhedsgrad, man har valgt. Jeg har valgt nem sværhedsgrad, så vi har 5 mistænkte i spillet. Og man vælger 5 fra, eller det vil sige, tager 5. Så har man nogle kort, som er til genfærdet, som er identiske på den her side her med personerne. Og der udvælger man de samme numre, som man har taget fra, og de kort, dem får genfærdet. Det samme gør man for lokationerne og for tingene. Når det så er gjort, så lægger man dem op her, og så har man ligesom personerne. Indgangen til personen, hvis jeg er på niveauet til at skal finde ud af, hvilken person, der er blevet tildelt til os. Det er genfærdet, der ligesom ved, hvilken person gul skal finde, hvilken lokation gul skal finde, og hvilket mordvåben den gule skal finde. Vi kan sammen hjælpe hinanden om at finde de rette ting. Vi kan se de samme, altså man kan se, visionerne er ikke hemmelige, som de enkelte får. Og genfærdet vil undervejs i spillet give 1 til flere visionskort til en spiller. Og her har vi en skærm, som genfærdet får. Som personen kan skjule inden bagved, hvad de sætter op. Man tager de 5 kort, man fik, og blander, og så lægger man op en tilfældig for hver farve, der er med i spillet. Jeg har så valgt at sætte de andre farver herover, så man kan prøve også at holde øje med dem, når det er, man skal give visioner til spillerne. Og så samme gør du for lokalerne og for tingene hernede. Så lægger man sådan en token her for hver spiller, altså for hver farve, så man undervejs i spillet kan vende den rundt, når jeg har givet en vision til spillerne. Så vender vi den rundt, og når alle 3 så er vendt rundt, så er det, at jeg tager timeglasset her og vender rundt ind på pladen, og så skal alle have sat deres mænd ind og deres klevant tokens ind, inden det sidste korn, tandkorn her, løber ud. Man har som genfærd også nogle kraver her. Og en krav kan man bruge til at skifte alle sine kort eller nogle af sine kort. Så hvis man synes, man sidder med en hånd, som er helt umulig, så kan man bruge en krav, og så kan man bytte nogle af sine kort ud, og så trække nogle nye kort. Hvis man spiller det lette niveau af spillet, så har man en krav per tur. Det vil sige, at man må gøre det 1 gang per tur, bytte sine kort ud. Hvis man spiller på normalniveauet, så har man 3 kraver i hele spillet, og hvis man spiller på ekspertniveauet, så har man 1 krav til hele spillet. Så her bag skærmen, der har genfærdet sine 7 kort, og man sidder og kigger på det niveau, som de forskellige spillere nu er nået på. Man kan vende kort rundt herinde. Når en spiller fx har gættet den her, så ved man, at når man så spiller noget op til næste niveau, eller man kan vende den på højkant, hvad man nu har lyst til for at indikere det. Så man ved, jamen er det det her, jeg skal kigge på, eller denne her, eller er det heroppe, spilleren er nået. Og når man så giver nogle clues til spillerne, så skal man altid sørge for at trække nye kort, så du altid har 7 kort på hånden. Og så som sagt er det vigtigt for genfærdet ikke at sige noget, eller komme med nogen form for ytringer i forhold til, hvad spillerne siger og gør. Genfærdet må kun give visioner til spillerne, og må ikke gøre andet end det. Når alle spillere har fået nogle visionskort, som man så skal bruge for at finde ud af, jamen, hvad er det, de prøver at sige til os,
Hvis for eksempel man fik et eller andet denne her, hvor der er noget rødt på, så kunne det være, at man havde fået en vision om, at det kunne være noget med den her garnnøgle, som også er rød at gøre. Når genfærdet har givet visioner til alle de synske, det vil sige, at for eksempel kunne det være, at du havde fået den, og du havde fået de to, og du havde fået den fra den synske, så vil den synske starte det her timeglas, og når det sidste sandkorn er løbet ud, så skal hver person have stillet sig ind på, hvem de tror, at der er deres mistænkte. Og hver af de synske herude har de her kluvant tokens, som er en, der betyder, at jeg tror ikke, at en anden har stillet sig et rigtigt sted. Så hvis nu for eksempel, at gul ikke troede, at lilla har sat sig et rigtigt sted, ville de kunne lægge den her ind, og man spiller den skjult. Og det kunne også være, at gul sagde, at jeg er ret sikker på, at jeg selv har ret, så jeg lægger en ja-token ind på mig selv og tror, at jeg har ret. Så kan man lægge de her tokens ind, og alt det skal være gjort, inden det sidste sandkorn løber ud. Så stopper tiden, og genfærdet vil fortælle, hvem der står rigtigt, og hvem der står forkert. Og der kan man vælge, at genfærdet eventuelt, i stedet for at snakke, fordi det er vigtigt i spillet, at genfærdet ikke siger noget. Genfærdet må hverken komme med sine signaler, eller hvad hedder det, noget mimik, der kan ligesom sige til, om de forskellige stiller sig de rigtige steder. Genfærdet skal være helt stille, selvom det kan være svært. Så når alle har placeret sig og har placeret nogle markører herinde, kluvant tokens, der, så kan genfærdet fortælle, om man står de rigtige steder, eller om man står forkert, enten ved at sige det, eller ved at man siger blå spiller, og så kan de banke en gang for, at det er rigtigt, eller to gange for, at det er forkert. Kan man gøre. Og når genfærdet har fortalt og siger for eksempel, at blå var rigtig, så hopper blå herop, så kigger man på den her, og lilla troede faktisk, at det var forkert, så ryger lillas kluvant brik herind, og den blå får kortet og putter i sin lomme. Afleverer sit kort tilbage til diskardbunken. Og så ser vi den næste herover for at vide, om den har gjort det rigtigt eller forkert. Og vi siger, at den her gjorde det forkert, så vil de her tokens stadig ryge herind, men både blå og rød eller gul var korrekte i, at det ikke var det rigtige sted, lilla stod. Så vil de herover ryge op på, der er en tidstrack herover. Der er sådan en tidstrack her, og der vil blå og gul så rykke en op. Det her har betydning til sidst i spillet. Og så kan vi lige vende gul også. Og gul var rigtig, og de to var rigtige, så de vil også, både lilla og gul, vil ryge en op på denne her score herude. Og så vil deres tokens ryge ind her. Og det vil så være en runde. Og gul var rigtig, så de ville få kortene tilbage her. Og gul vil også få sit kort ind. Ind her. Og lilla vil nu vide, at det er en af de tre her, der er... Eller, det vil vide, at den, jeg stod på før, var i hvert fald ikke det kort, jeg skal stille på mig nu. Nu er det en af de andre to. Og blå og rød, eller gul, de avancerer til næste. De skal nu prøve at finde en lokation i stedet for. Og undervejs i spillet, der kan man snakke sammen, og man kan se på hinandens visioner, og for genfærdet, det kan godt være lidt frustrerende nogle gange, fordi at det kan være, at de ser nogle ting, som man ikke selv havde lagt mærke til. Blandt andet også de ekstra lokationer, som man ikke selv har heromme, hvor man er mere fokuseret på de tre, som spillerne har. Så der kan lige pludselig være et eller andet der, som de lægger mærke til, det passer herover, i stedet for det, man egentlig havde troet, eller ville give dem som vision. Når så en runde er færdig, så rykker uret et tak frem. Og så starter næste omgang, og man får nye visionskort. Når man når til den 4, til uret har slået 4, så får man de her kluvant tokens tilbage igen og kan bruge dem igen. Så det vil sige, at i et 4 personers spil,
der vil man have mulighed for at kunne placere 8 klevantbrikker. Det vil sige, at man kunne maks komme op på 8 på brættet herover. Spillet fortsætter så med, at hver spiller får flere visioner fra genfærdet, og forhåbentlig inden klokken den slår 7, så har alle spillere fundet deres ting og er nået frem til enden her. Endelokationen her. Det vil sige, at alle har fundet et våben, lægger jeg bare lige nogle tilfældige ud, og de har fundet en lokation hver især. Sådan her. Og så ryk de her kort ud. Det vil sige, at denne her skulle også lige over til. Når forhåbentlig alle spillere inden uret har slået 7, har fundet deres person, deres sted og deres ting, så går den sidste runde i gang. Hvis det ikke har lykkedes personerne at finde de ting, så taber de, og alle taber sammen. Så når vi er nået her til sidste omgang, så tager vi hver af de mistænktes ting og lægger op. Så vi har en person, vi har et sted og vi har en ting. Når kortene for den enkelte spiller er lagt op, så lægger man 1, 2 og 3 ud her. For de tre mistænkte, som der er blevet fundet frem til. Og det er nu op til genfærdet at finde ud af, hvem af dem, der er den skyldige. Og genfærdet har nogle numre her også, som også er 1, 2, 3. Og genfærdet har nu valgt, hvem der er den skyldige, og vælger så det tilsvarende nummer og lægger herud. Og det er selvfølgelig skjult, det ser spillerne ikke. Og det bliver lagt skjult ud her af genfærdet. Og det er nu det. Det er nu de synskes job at prøve at finde frem til det rigtige. Hvad er det til sidste ting, som genfærdet prøver at fortælle? Og jeg lægger kortene op her. Så er det så vores klevant-tokens, de kommer i spil her. Vi kan se, at blå er nået op på 4. Så blå må se et kort. Og lilla er nået op på 6. Så hvis man er nået på 5 eller 6, så får man lov at se 2 visionskort. Er man nået på 7 eller højere, så får man lov at se alle tre visionskort. Så det første visionskort, det bliver vendt. Nu skal den blå spiller bruge dem her 1-3 af sine klevant-tokens, det vil sige bagsiden af dem her, og skal ud fra det første kort tænke, hvem de tror, der kan være den skyldige her. Og det kunne så være, at de sagde, at det her det er et våben. Måske det kunne have noget med dem her at gøre. Det kan også være, at det er den røde farve. Der er også et våben her. Det kan også være den røde farve. Så det er lidt svært, når man kun har et kort, og se, jamen, hvem er det? Man kan se her, der er faktisk et fjer her. Der er også et fjer her, plus der er rød farve. Og det kunne måske være det her kort. Nej, det kan jo også være, at der er en våben her, et våben her, et våben her. Det kan være, at den blå ligger så sit, skal bestemme sig for, hvem de tror, det her kort det hører til, og lægger sit valg herind skjult. Så den næste, der så har tur, det er så den lilla, der bliver vendt et kort mere. Den lilla får så 2 kort, der kan kigge på. Og jeg kan også se, at her der er nogle kager, der er nogle gryder, nogle kopper. Det kunne måske være kokken herover. Altså kan denne her jo godt være et våben, som kunne enten høre til det her lokale eller det her lokale. Så en lille af vælger så. Og lægger et mærke ind også, for hvad den lille af har valgt. Og til sidst så kommer vi til den gule, som får lov at se på 3 kort. Skakspil. Der er et skakspil herinde. Og der er et våben, der kan passe med her, og der er kager og gryder til kokken. Jeg tror godt, jeg ved, hvad gul vil stemme på her. Og lægger gul ind. Når alle så har stemt, så vender vi dem rundt. Og så kan vi se, at den blå valgte etteren. Men blå havde jo så også kun et visionskort at kigge på, hvor de to andre har valgt træeren. Og i det her tilfælde, så er det så træeren, der bliver dømt som den skyldige, altså som de synske mener er skyldige, og så vender vi det her token her omvendt, og kan se, jamen, det var faktisk træeren. Så i det her tilfælde havde vi vundet spillet. Hvis nu det var sådan, at gul havde lagt en 2 ind, og det havde set sådan her ud,
Så var der jo lige. Så det er den, der er nået længst op på brættet her, som bestemmer, altså det, de har stemt på, der så vinder. Og i det her tilfælde ville det så have været toren, hvis gul havde valgt den. Og så havde vi tabt spillet. Gul ville nok have valgt træerne, men det var mere for at vise eksemplet. Og det var så, hvordan mysterium det spilles. Så hvis man godt kan lide samarbejdsspil, og hvor der vil være mange diskussioner på bordet, og hvor man skal bruge sin fantasi i det her spil, og virkelig nogle gange tænke lidt anderledes for at se, hvad det er for nogle clues, for det er ikke altid, at genfærdet får lige præcis de kort, de kan bruge. Og så nogle gange er det nogle små ting, man skal lægge mærke til inde på kortene, som er det, der var visionen fra genfærdet af. Jeg kan i hvert fald godt anbefale spillet, hvis man godt kan lide samarbejdsspil, så synes jeg, at Mysterium, det er et godt spil. Og det er et, man hurtigt, det går også hurtigt spillet, så når man alle er sådan inde i det og rytmen, så går det rimelig hurtigt at få spillet et spil. Så kan man godt nå at spille nogle flere, og flere kan prøve at blive genfærdet. Så Mysterium kunne være, det var et spil for jer også.